Hallo, Svend og IS, og alle mine kære familie og venner, det er fra Hadsund. Hermed følger så mit første kassettebrev til jer. Først og fremmest så vil jeg ønske Svend rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen og håber alt det bedste for dig nu i fremtiden. Når man så siger tillykke, og det er sådan en fødselsdagshilsen, så starter man gerne med et rigtig godt musikstykke. Ja, det var jo en af vinterens store slager, Snevalser, med Bjørne OK. Og sådan kan jeg jo spille en masse gode plader for jer, men det vil jeg selvfølgelig også gøre. Indimellem skal jeg få en god plade. For nu skal vi jo i hvert fald nok ikke spille den ret meget mere, fordi at nu er det jo forår. Det er jo dejligt med det her sol, vi har hver dag. En 8-10 graders varme. Alle vintergækkerne står der store, flotte, hvide og krokus. Og Arantis, de står der i haven, sådan helt gule tæpper. Og vi kan jo se, hvordan påskeliljer og tulipaner skyder op. Dag for dag bliver længere og længere. Og vi håber jo at her lige nu, påsken falder, at det kommer, nogen af dem kommer i flor. Det vil jo blive dejligt. Jeg har da også stillet en masse kartofler til spiring ude i fyrrummet. Og der er allerede flotte store spiger på. Så det bliver meget morsomt. Nu bliver det spændende hvornår. Og det bliver havesæson i år. De andre år har jeg ikke regnet med før. Den 17. april. Men nu i år kan det godt være, at det bliver lidt før jo. Men det er jo altid sådan spændende, ikke sandt? Jeg nød rigtig at besøge her
for en lille måneds tid siden. Det er meget morsomt, og jeg håber, I fik en rigtig god fest ved Sølste eller Nakskov, hvor I nu holdt det. Det må vi høre om, når gang vi ses, eller hvis I eventuelt sender mig et bånd igen, så må vi lige tale om det. Der fik vi jo talt noget sammen der, den lørdag I var her. For man kan jo sige, som vinteren, den er jo ellers gået. De her forårsmåneder, de er sgu meget godt for mig. Fordi jeg har været før, sådan så jeg næsten har kommet op i min klub hver uge. Der sker så meget, der spiller vi jo kort og vis for at filme sig. Der kommer sådan bankerne, de kan sammen og kommer der for at vise rigtig kongefilm eller grønlandsfilm i farver for os. Med taler det hele. Så giver de jo kaffe og en øl, og det er altså virkelig meget flotte film. Det er jo dejligt, og så hver eneste måned, så er vi jo i biografen ude med Ejbo og ser et godt stykke, enten af Morten Kok eller et rigtig godt lystspil. Og det er jo noget, der er dejligt. Og så jeg også skrev i Jyttes fødselsdagsbrev, så har jeg også søgt på en sværføretur i København. Det er en tur, der går til Bornholm. Og hvis jeg bliver heldig at komme med, heldig, men altså der er jo grænser for, hvor mange de kan med, så skal vi bo på Hotel Balka. Altså det er Hotel Balka Strand. Og der er sådan en plan, der er godt for handicappede, og det er et luksushotel med bad og toilet på hvert værelse, og det var altså fra den 10. til den 17. maj, og skal koste 1225 kroner for de 8 dage. Og som sagt, så er det et meget fint værelse, og maden skulle være usygt kvalitet, står der jo i brochuren. Så nu bliver det jo spændende. Vi prøver at se, om jeg kan finde en rigtig god plade her. Tiden den går, vinter bliver grå, og solen begynder at skinne. Alting bliver grønt, det er så skønt, med travlheden ude og inde. Ude omkring står mange på spring, men hvorfor dog søge i blinde? Tag dog en tur over Salten Sø
Svend og Iris, det var Lene Rasmussen, der sang Samsøvalsen. I anede vel ikke engang, at der var en sådan vals til, der hed Samsøvalsen. Men den var da meget god. Og altså, den der sværdførtur, som jeg lige har talt om, at jeg søgte på, det er altså per fly. Vi skal flyve fra København til Bornholm og tilbage igen på denne tur. Det glemte jeg lige at fortælle vist. Jeg blev ikke rigtig klar over, om Jørgen og Ulla, de var flyttet ind i deres hus. Men det kan vi altid tale om. Og det må jo også være dejligt at få sådan et fint nyt hus. Men det er også mange penge jo. Ja, det var der om lørdagen, det er den 27. Der var jeg jo i Bandholm, nede hos Søren til sådan en hygge eftermiddag. Og Inge og Christian, de var også der, så vi siger altid ved siden af hinanden, så får Inge og mig rigtig snakke sådan en eftermiddag. Og vi ville jo fint kaffebord med. Der var nybagte æbleskiver med syltetøjer. Der var boller, smørboller og sandkage. Så havde vi et lille bankospil, sådan på en 27 stykker jo. Der var jeg heldig at vinde 80 koteletter. Og der var et par pakker liv også, så jeg var større med heldig, at jeg fik svinekoteletterne. Men Inge og Christian, de nåede deres sikkerbene. Inge fortalte, at de har sådan lidt uheld de sidste 10, når de går til bankospil. Og de ser, hun sikkert der, vel 4 gange mangler hun et nummer i lange tider. Men det kom bare ikke. Så det var sådan en hyggelig eftermiddag. Så om aftenen, så havde Hans Henning og Maiken, de har bedt mig med over til middag herhen på Grønthoften. Så jeg var sammen med Henry og Mona over på en fin middag. Det var virkelig en hyggelig aften, vi havde. Og der var også nogle familie af Maikens, som var til middagen der. Så vi hyggede os rigtigt og fik flæskesteg, en masse frugter med fløde og øl og kaffe med flot kage. Så der havde vi nok en rigtig hyggelig aften. Det var forresten sådan en god lørdag, jeg havde det, for vi startede, Henrik og mig, vi startede om morgenen, med at vi lige var lige ved hen og blive stusset og så bæren der. Og så kørte vi en tur til mig, hvor jeg ville gerne have sådan en kommode, sådan hvor jeg havde mine papirer, noget inde som sådan en kartotek. Og den skulle så stå derude inde i isen, jeg har derude i gangen. Så jeg kan have mine papirer, huset og de forskellige ting, sandt. Og det står og flyder på mit skrivebord. Og han kørte mig lige derude, og vi var ude i Arvia. Og der var jeg altså heldig at få en meget flot møbel. Sådan en ligesom kommode. Og han påstod, at det var til gammel pris. Det var egentlig nu, de havde til gammel pris. Den jeg gav det 1600. Men der var mange små, fine skuffer, hvor jeg kan have de forskellige papirer. Og så kan jeg få et ryddigt skrivebord. Så den der kiste af mors der, den var jo også meget gammel. Den var begyndt at falde sammen og revne i træet og sådan noget. Så den lå jeg Henrik tage med hjem, så vil han se, at han kan slikkerere lidt på den og bruge den. Jeg er nu færdig med at skrive sange. Det blev altså til 7 i denne omgang. Der var ellers 10, der havde bedt mig om at skrive, men de 3, de kom altså ikke med noget stop. Så den ene, det var en ældre mand, men han har ikke rigtig hans fantasi til at skrive lidt godt om sin kone, hvor hun fyldte 70 år, så skulle vi skrev en god sang om hende, men han kom ikke. Så han har nok opgivet det. Så var der en anden på UG-fabrikken, hun blev også væk. Og så var der altså en ung hjemmehjælper, jeg havde her, som reserve en uge, da min egen hun havde ferie. Og hun havde en søn, der skulle mere, som vi så gerne skrev sammen, og hun lige sagde med manden om det. Og det skulle så være der, da hun så ikke skulle være her mere, så kom hun altså bare ikke, så de har ikke kunnet tage sig sammen til at skrive noget op. Men det er lige med 7, det er meget godt, og det er nok til mit forbrug.
For nu kommer påske, og så bliver jeg ikke skrevet flere. Så koren kommer jo nu på tirsdag, så det bliver morgens. Og vi skal have sådan 8 dage her og hygge os i påsken. Jeg har også købt mig et rosentræ her, for nu har jeg den her store forhave. Ved det vi flyttede den store busk, der stod de op med den gule væk ude mod sydsiden. Så jeg var over i Søren og købte mig et rosentræ, og det skulle blive alle tiers med mørke og røde roser på. Men sådan et det er også blevet i gave. Koster 85 kroner, men nu har Henrik hjulpet mig med blandt det, så har vi spillet sætte en stok ved og bundet det fast til, så det skal blive smukt at se foran den gule væg der i sydsiden, hvis det nu er i, når det nu er i kommer. Det er jo med at skabe sådan lidt, man kan glæde sig over at se på. Så det har jeg altså gjort her til foråret. Nå, men vi må hellere få en god plage igen. Sender I os. Nej, tillykke, ja, tillykke, for jeg har bolden, jeg har... Fik vi har sådan en lille en på. Nu er det din fødselsdagsven. Ja, men så må vi jo sætte lidt via i teksten. Nu er jeg ved fødselsdag, så var jeg også med Inger Helge ude og gratulere Christian Bay Andersen. Vi tog afsted i et par dage før det var en fødselsdag, fordi at der aldrig kommer så mange på selve dagen. Og så er Christian ikke altid så godt i humør jo. Men vi tog os så ud den 9. til, og vi havde også en hyggelig aften med kage, og vi fik kaffe og en likør, og vi fik mødt, så vi fik sådan en rigtig snakke nu, vi var også 3, og Inger og Christian selv. Så det var virkelig godt. Så jeg har sådan en flaske kirsebærvin med ud til ham, for nu er det jo ikke så meget, han drikker jo ikke sådan en sodavand. Men de har det vældig godt. Og nu de der dage der, hvor vi havde den gode varme, så var Christian så ikke til at styre. Han var ude hele dagen og gå ture, eller han kørte i sin elektrisk kørestol. Han præsenterede at køre helt op til Torvet i Majborg, og han var helt ude ved Blæsenborgskolen. Så det er ubegriveligt så meget glæde, han har fået den elektriske kørestol. Så har de fået sådan en omformer, så de selv kan lade den op, når den mangler strøm. Susan ringede til mig en dag. Hun var så glad for at være på sit nye kontor. Det er sådan et glarmesterfirma. Hun arbejder i nu, hun sidder på kontoret. Så var der sådan en chauffør der, som kører ud med det forskellige. Han var kommet i snak, så var de kommet ind på og kom til at snakke om, at deres forældre stammer fra Lolland. Nå, så sagde han til Susan, hvor stammer din far fra det på Lolland? Jeg var Starkenmark. Men det gjorde hans mor, og hun stammer også Starkenmark. Ja, det var der. Men så skulle de da have ud det på det der jo. Så viste det sig, at det var en Duelum. Han var søn af en af de der Duelum-piger. Og så skulle han derhjemme og fortælle sin mor det, at der var der, og hun havde gået i skole som når man holdt nede i Starkenmark.
Men jeg fortalte så Susan, at vi havde næsten gået i skole sammen med hver en, alle sammen. Og de var næsten lige så meget som os. Og så fortalte jeg også hende, at dengang, da hendes mormor, hun levede, der var Preben og Yvonne en gang kom derud. Og der var der en hjemmehjælper, som pludselig siger, jamen, er du ikke ved Stakkemarked? Jo, det var jeg da. Og så viste det sig, at det var Gården Dulen. Og det er nogle år siden jo, det var jo det 1968. Og så kan det gå. Nå, men vi må hellere have en god plade igen. Nu skal I bare høre. Annonce i et dagblad i går så jeg en dame søge sig en ven. Fuld diskretion, send mig blot et par ord. Jeg håber du skriver på lykken jeg tror. En som dame før, lille og puttet med mørkt og krøllet hår. Min vægt kan jeg ikke skrive om, men jeg savner dig, så skynd dig nu at komme. Mit hjerte det bankede, og min mund blev så tørt. Bare jeg turde, og det er aldrig hent mig før. Jeg synes jeg kunne høre hende viske til mig. Skynd dig at skrive, for jeg længes efter dig. En som dame før, lille og buttet med mørkt og krøllet hår. Min vægt tør jeg ikke skrive om, men jeg savner dig, så skynd dig nu at komme. Ja, hun er blevet min maskot. Måske lidt mere butte, men hun er glad og tilfreds. Men tit tænker jeg på denne triste tekst. En som dame før, lille og butte med mørkt og krøllet hår. Min vægt tør jeg ikke skrive om, men jeg savner dig, så skynd dig nu at komme. En som dame før, lille og butte med mørkt og krøllet hår. Min vægt tør jeg ikke skrive om, men jeg savner dig, så skynd dig nu at komme. Ja, jeg savner dig, så skynd dig nu at komme. Ja, den har jeg næsten ikke nødt at annoncere. Det var jo lille med billetmærke. Ja, da Henrik og mig så havde vi til Barbera, vi havde været en tur med Ejborg. Jeg fik den her flotte kommode, så skulle vi jo så hjem og have en øl, og jeg satte der og tykkede min mad. Jeg havde smurt min mad der om morgenen, så jeg kunne lige tage den så lige med. Jeg spiser gerne der ved 10:30, 11:10.
Så brækkede sgu de 3 fortænder af mit gebis der i, af min overprotese, af stålganen. Så den var værre. Og der var der jo ikke nogen tandlæge det om lørdagen, så tag skæbne. Så var jeg sagde til ham, så bliver jeg sgu nødt til at vente nu til mandag, så må jeg se, om jeg kan tale med Inge om det. Nå, det gik sådan så, at om mandag morgen, der kunne Inge lige køre mig derud, for hun skulle på arbejde på posthuset i Nakskov ved 10:30. Og så fik jeg så ringet derud, og vi fik lov til at komme derud. Men tandlægen, hun var jo blevet syg hende her på Elskov, så hun var ikke det, men hendes datter var der. Hun har nu så stor og smart en datter, der er ulært til tandlæge, så det var første gang, jeg blev præsenteret for hende. Så jeg måtte så igennem hele det her program med alt det her læger ind i munden med aftryk og det hele i udsendt. Og kort og fortælle, så kunne de godt blive færdige til aftens jo, for de ringede så til teknikeren, og han mente godt, han kunne lave den dag. Nå, så kørte Inge og mig så det om på den der tekniske skole, hvor Leila er. Og der satte vi så i hendes bil, der satte vi sådan en mærkat, hvor vi skrev, at om hun ikke nok ville køre mig derud kl. 16, så jeg kunne få lavet de her tænder, og ellers havde jeg fået hentet mine tænder. Og det, som sagt, så det blev så gjort. Og jeg fik altså også tænderne, og der blev stiv lidt til at på dem og sådan noget, men det gik jo sådan set meget godt. Og da vi så kom hjem, der var klokken altså i midlertidigt 5:10. Og det er dengang klokken var 5:30, der ankom Preben og Yvonne. De ankom fra København, og vi en tur ned, de havde en fridag, det er en 2-3 dage, de skulle altså køre hjem igen på onsdag. Og det er altså i dag, hvor jeg nu fortæller jer om det her. Og min hjemmehjælper, hun havde et weekendværk, så hun havde på fri den tirsdag. Og der er jeg så nået at ringe, at jeg havde ikke brug for hjemmehjælp der tirsdag. Så de har ikke lige skaffet mig en reserve. For Preben og Yvonne, de kommer, og så vi tog så en tur over Østersøen med Danmark fra morgenstunden. Og vi havde en vældig god tur, og vi købte jo, som vi plejer, og fik en masse gode ting med os. Hjemme var meget spændt, at vi skulle igennem tolden, men der var ingen toldere, så det var toldfrit. Og der var en mand, jeg kendte fra Bandholm med os, og han fortalte, at der var nogle år dagen før os, og der er der heller ikke været nogen toldere. Så var der nogen, der fortalte os, at der var konflikt. Der var konflikt inden for tolderne, de havde været beskyldt for et eller andet, jeg ved ikke om korruption eller sådan noget, så havde de strækket de dage der. Og det kunne vi jo kun være glade over. Og så kom vi jo hjem, og vi fik nogle gode frokoster. Så om aftenen, så kom Karne og Jan op til dem, hvor de havde nogle glas og sådan noget med til dem. Og så havde vi sådan en hyggelig aften. Ja, det var altså i aftes jo. Ja, vi havde sådan en hyggelig aften, og de blev der til 11:10. Og så i dag, der har vi så været hen i Stokmark og købt lidt ind, og jeg har været skartnerne og købt mig et par georginer og lidt frø, og Preben har lavet en masse i haven for mig, og en gammel rose op, og han har strøget, ham og mig, vi købte jo 50 kilo kunstgødning til 120 kroner, i stedet hvor der var usat, så det var jo meget billigt. Så delte vi den, for han skal bruge cirka 50 kroner, det skulle jeg også. For nu har jeg bestemt om min hæk, de er på 80 meter, den skulle have et rigtig kyster. Og hele min have, det har Preben også givet, så det var dejligt. Så de er lige stået af hjem igen her i eftermiddag. Så er det, at jeg skulle til tandlæge nu på, ja, det må blive på mandag, men så kan ingen køre, for der er hun altså forhindret i at køre. Så har jeg så ringet og få udsat det en uges tid. Nå, og så i morgen, så er det så, at messagen kommer, og så skal vi lige op og væste, og der skal hænge op på Stokmark postkontor, så det kan ikke bare spære. Så kommer hun hen i sin fritime fra 11 til 12:30 og kører fra mig. Og så i aften, så kommer Henry jo, så kan han lige snakke lidt med jer her på det her bånd også i aften. Jamen så vil Peter Vest synge Veres vinterven. Men først, så må du heller lige vende bånden, Svend. Så starter jeg med
Veas vintervind på den anden side. Ordre, vend. Og her kommer den så. Ja, det var altså Peter Vest, der sang Veas vintervind. Det er sådan en, der også er meget god, synes jeg. Nå, men jeg tror, vi venter. Og så vi skal lige have en sige et par ord. Altså. Nå, men det er onsdag jo, og Henry han er lige kommet, og nu har vi sætter nyt kaffen, når de kører. Så det kan være, Henry, det er ved at lave Ponce Svendius til hans fødselsdag, det er jo. Ja. Der er jo sendt nu her. Jeg ved, at du vil sige et par ord. Nå ja, knækken hører lige ved at have fødselsdag. Ja. Hallo Svend, tillykke med fødselsdag. Ja, så er det lige ved at være påske også. Og mig og ikke, vi har taget forskud på påsken. Vi sætter her og tager os en god påskebrød lige på tiden. Ja, det er så nu må jeg have skål. Ja. Skål, Svend Vig. Skål. Ja. Ja, hernede, der går det sådan set ved det gamle. Vi er i fuld sving begge to på Mona og mig. Mona, hun arbejder stadigvæk hen på UG-fabrikken, men hun snakker om, at det er lige ved at blive lidt tyndt med arbejde, altså her på det sidste. Så det er ikke set at arbejde længere end til påske måske. Men det kan hurtigt komme noget mere, så hvis det er, så kører de nok til sommerferien i hvert fald, inden der bliver stop. For hun har samtidig en lille pause derhen, men nu er det da gået siden først på efteråret. Der havde hun lige 8 dage, hun havde fri, så blev de tilkaldt igen. Og hens også, der har vi jo så meget arbejde, som vi næsten aldrig har haft før. Vi laver nogle store skibsdyser, sådan, altså propeldyser til skibe. Vi laver næsten ikke andet snart. Og de kører i toholdsdrift derhen. Der kommer et hold og fortsætter, når vi kører hjem. Og vi skal også arbejde her de næste 4 lørdage. Ja, det vil sige, jeg baller mig fri her i den uge her i hvert fald. Og så er jeg helst ville være fri for deres overarbejde, hvis jeg kunne blive med det med, det ikke jeg kunne. Så jeg kommer nok til at tage et par lørdage. Og det er meningen, vi skal ud i derhen på
fabrikken. Der skal bygges en stor hal til nede bagved, og så skal der bygges en kantine og bagerum og sådan noget. En nyt sal over ved siden af fru Jul derovre på, der er plads over på den modsatte side af vejen, jo hun har købt. Fru Jul, hun har købt det hus jo, der hvor Kure boede i sin tid, der ligger lige over på den anden side af fabrikken. Og ellers er der ikke sket det helt store hernede, sådan set jo. Jeg er begyndt lidt så småt i haven. Jeg var ude i søndags, der var der sådan godt vejr. Så var jeg ude og rydde lidt op, nede bagved mellem buskene, og ja, jeg fik også revet haven lidt over. Og hvis vejret det fortsætter, nu i dag har det været en halv graders varme. Så hvis det fortsætter, så kan det godt være, at jeg snart ryger til at sætte en række kartofler og lidt løg måske. Men ellers er det jo sådan set ikke noget, der er jord endnu. Ja, jeg var også en tur til doktor her for en 14 dags tid siden, men det er jo ikke det, at de kalde, de gør så meget ved en sådan, for jeg har haft noget i, sådan ligesom altså, jeg havde noget, der satte op ligesom noget ikke halsbånd, men noget i den retning, så blev så tør i min hals om natten, og jeg måtte op og have mig noget at drikke, og vågne sådan med 4 timer, og ikke rigtig kunne sove. Det var der dernede, men ham mente jeg havde lidt mavekatarr. Jeg fik der også nogle piller for det, der havde taget sådan et par glas. Men så er det altså holdt op med det. Det er også ligesom, det hjalp lidt på det der med altså, at sætte op i halsen, men ellers vil jeg sgu ikke rigtig rest, det bliver man vel ikke rigtig mere. Jeg ved hvad han med det er. Samtidig så går man og spiller på, hvad fanden, om man vil have sukkersyge eller sådan noget måske, men det tror jeg nok ikke, for aptitten og sådan noget, det faldt jeg i hvert fald ikke noget på. Det er da upåklageligt, heldigvis. Jamen det var jo flot, Henrik, at du fik sagt lidt til Svend nu. For nu kan vi jo se, at tiden går. Men jeg synes, at vi skulle synge Svend sådan en lille sang, som vi plejer. Dengang, kan du huske, Svend, da du sang anden stemme. Nu kan du se, om du kan finde den til, så kan Henrik mig jo synge første stemme. Så kommer der sådan en rigtig en, du ved, de rigtige sange. Men Henrik mig, vi kan så synge, nu synger vi første stemme, så kan du jo prøve at indøve din stemme, om du kan få fundet anden stemme til den. Til en gang, sandt? Henrik, skal vi så tage den her for Svend? Det må vi ellers. Ja. En yndig og frydefuld sommertid, i al sin herlighed. Den glæder og trøster så mange ind, at ved Guds kærlighed. Den hører blomsterskaren frem, og rosen ryser dejlig og sød. Den ser du der igen. Blandt alle disse blomster valgte jeg en rose for dem alle. Udsprungen er en dejlig gren, ud af en yndig stamme. Men er der mange smukke til, jeg dog for sandhed siger vil. Hun overgår dem alle. Går jeg om dagen ud eller ind, I får det bedre må. Der er du stedse i mit sind, om natten lige så. Og når jeg sover sødeligt, om dig jeg drømmer lykkelig, som om du hos mig lå. En yndig og frydefuld sommertid, i al sin herlighed. Den glæder og trøster så mange ind, at ved Guds kærlighed.
Den syre blomster skaren frem, og rosen rød, så dejlig og sød. Den ser du der igen. Ja, de var smukke, de gamle melodier der. Men nu kan du se, om du kan finde en anden stemme til den, Svend. Så det er en lille hilsen fra Henry og mig til din fødselsdag. Svend og Iris og alle vores gode venner her i Frederikssund. Så er det den 1. april, og så må jeg afslutte dette bånd. Jeg tror, jeg fik det meste med. Og jeg håber så, du må få en rigtig god fødselsdag. Og så her med rigtig hjertelig tillykke. Og nu kan vi jo se, hvad I synes om det, om I også kan sætte bånd sammen. Eller returnere det her. Det må I fuldstændig finde ud af. For man kan jo få en masse med, som I kan høre på sådan et bånd. Og samtaler, og det er sjovt. Men altså, kan I jo have det rigtig godt. Og jeg håber, I får en rigtig god påske. At det må blive sol og varme. Men det gør det sikkert. Farvel alle sammen. Og tak for denne gang. Hej.